P, skal du have en med en lille is i? Ja. Marianne? Kan du aldrig sige nej? Det skal altid have. Det drikker det. Det har jeg svært med. Det bliver sådan meget pikant serveret. Jeg tror heller ikke mange med noget. Nej. Nej, det drikker jeg ikke. Nej, jeg har videre. Det drikker jeg simpelthen ikke. Far? Ja, lad mig bruge en lille i. Bare en lille. En meget lille. Så, sæt dig så. Sæt dig. De varmer op, det kan jeg høre. Sæt dig så. Ja. Ja. Jeg skal nok op til morgen nu. Er det godt? Johnny fra Ja. Så. Er det ja, så skal vi. Der er en sang, som Leonard Cohen engang skrev, der hedder Halleluja, som der er en dansk sangskriver, der hedder Steffen Brandt, der er nede kommer af, sammen med en dansk sangskriver, Rene, der hedder Tina Dickow. Ja. Og den passede lidt til Rosa og jeg, så I slipper for en engelsk, I måske falder stå halvt, til en dansk, I forstår forhåbentlig helt. Det er lidt service, men vi prøver. Og det er sådan, det er ikke sådan en rigtig duet, men vi synger lidt på skift. Så det må I, ja, det kommer i hvert fald her. Historien fortæller, at David engang i havet med en sjælden sang. Musik har vi stadig rigtigt interesseret dig ved. Går sådan her af en kvart, en kvint, en målnedgang, som ender blindt. Den slagne konge synger halleluja.
husker dig blidt hen over mig, og himlen viste os på vej. Vores åndedræt var hviskende halleluja. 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 Der er 2 vers endnu. Ah, Der var et godt sted, men alt hvad ved om kærlighed, hvordan man piner livet ud af sig, af sig selv. Det her er ikke en klagero, en udbrændt pilgrims sidste håb. Det er fuldt, og det er ensomt.